Vi har jo formuleret en strategi, som kigger på, hvad er det næste ting, vi skal i gang med. Vi har en life science-strategi, og vi ser fortsat Danish Life Science Cluster som dem, der kan være aktør på at bringe strategien til live. Og det bliver vores fokus her over de næste 2 til 3 år. Så der er virkelig kommet styr på hele operationen i Danish Life Science Cluster. Så projektstyring, økonomi, god transparens. Vi har vist det ved erhvervsføretårnet, hvordan vi kan supportere og kan virkelig levere en god kvalitet ind omkring innovationen. Og det er i virkeligheden det drejer sig om i Danish Life Science Cluster.